Jeg sidder her og venter på min ven. Det er fredag, og nu skal vi sgu til LAN. Ved snart ikke, hvad det er, der er gået galt. Mon han har glemt at pakke mus, keyboard og cam. Hey ven, de ringer. Hey, hvad så shadis? Hey bro, min PC, den er lige krasset af. Jeg har en løsning, den gør dig LAN klar. Skal du have gaminggrej, så skal du gå til Geek. Ja, så skal du gå til Geek. Min mor har altid sagt, jeg skulle bevæge mig, men alt jeg ville var gaming hele dagen. Og jeg ved ikke, hvad der blev af alle de timer. Ville ønske, man kunne skrue tiden tilbage. Hey, hvad så shadis? Hænger du med snuden? I så fald ved jeg lige,